Bruno, den første kvalifikationskamp, og den blev præcis lige så spændende, som vi havde frygtet her i Skanderborg i hvert fald. I spiller en rigtig, rigtig flot, specielt første halvleg, men faktisk også en, ja, de første 50 minutter, der er I helt med. Kan du ikke fortælle lidt om, hvordan du ser kampen? Og jeg synes, vi specielt i første halvleg får startet rigtig godt, får lagt godt tryk både offensivt og defensivt. Jeg synes, at Skanderborg har i perioder svært ved at lave mål. Desværre så man siger, imod slutningen af første halvleg, der synes jeg egentlig, vi er i teten, men vi spiller 7-6 i den periode, og jeg tror, Skanderborg laver 2 eller 3 mål i tom mål, og i stedet for, at den hedder +4 til halvleg til os, så hedder den kun +1. Jamen, jeg synes egentlig, at anden halvleg den starter fint. Det bliver lidt frem og tilbage, +1 til begge hold. Men vi har desværre nogle perioder, hvor vi har nogle udfald. De udfald bliver desværre lidt for hvad hedder det, store, så dem skal vi have kigget på til fredagens hjemmekamp, og se, om vi kan få ændret dem, så det er forhåbentlig os, der står med en sejr og skal have over næste onsdag. I virker som om, at I tager Skanderborg en smule på sengen ved at gå meget, meget højt op på Kasper Hjemming og næsten tage ham ud af kampen. Var det en plan, der blev kørt hjem fra spids af? Jeg vil sige, det var noget, vi havde snakket om. Hjemming, han har været rigtig god for, hvad hedder det, Skanderborg. Selvfølgelig, han laver både mange mål, mange assist og skaber meget uro. Så vi har snakket om, at vi måske i nogle perioder skulle starte med at prøve at tage ham væk. Men det lykkedes jo fint, så derfor så holder vi fast i den. Det var klart, havde der nogen andre, der havde budt sig til den periode, så havde vi måske ændret lidt på det. Vi har en masse i værktøjskassen defensivt, så nu var det her, vi prøvede i dag. Det kan være, det er noget andet fredag. Rune, du spiller selv noget, jeg vil betegne som en ganske fremragende kamp i dag, og scorer, jeg ved ikke, hvad scorer du, 7-8-9 mål, tror jeg, på din forsøg. Er det det niveau, vi kan forvente at se dig på igen på fredag? Det satser jeg på, men igen, som jeg også siger, så kan mindre også gøre det. Jeg håber da stærkt på, at hvis vi bare får en sejr og skal over næste onsdag, og have den der altafgørende kamp, det kunne være super fedt at runde sæsonen af med det. Så må vi se, hvad udfaldet kan blive i den kamp. Men nu skal vi lige have en kamp først i Ringsted på fredag. Vi satser på fuldt hus, og så satser vi på, at vi endnu en gang kan byde Skanderborg op til dans. Det synes jeg, vi fik gjort fint i dag. Vi glæder os i hvert fald. Det gør vi også. Så vi ses fredag. Kære Lone, du er stanken i jer. Og hvis du ændrer på fasongen, bliver farmen eddermame spidt af.